Hej, jeg hedder Carsten Bertelsen, og jeg skal med glæde smage noget juleøl i dag her. Jeg skal i dag smage en række øl, der er indkøbt i discount supermarkeder, og jeg skal afprøve, om hvad der er rigtig godt for jer. De billigste i testen ligger omkring 15 kroner liter, og de dyreste ligger op omkring de 40. Ja. Du kommer ikke til at vide, hvad det er, du smager på. Er det sådan, vi gør? Det er sådan, vi gør. Ja. Er det okay med dig? Jo. Mange tak. En smuk gylden farve. Der er faktisk en meget fin balance mellem sødme og bitterhed. Den vil stå meget godt til en julefrokost. Et pænt tretal. Smuk og fin i farven. Fin perlende skum. En lille smule metal i næsen. Rig i sødme. En pæn juleøl til et godt tretal. Men hvad er der i vejen med et tretal? Ja. Det, der sker med sådan noget øl som det her, det er, at det falder en smule fra hinanden. Sødmen overlejer den bitterhed, der skal være. Vi ligger på et total her. Det er en øl, der falder en smule fra hinanden. Der er en lidt metallisk bitterhed. Vi ligger på et total. Og her er der en citrusfornemmelse, og her er vi over i en ret bitter øl. Over i det, som man eksperimenterer med i disse tider, nemlig at lave jule-IPA. Jeg er meget glad for den her. Så jeg giver den altså et 4-tal. En rimelig bitterhed, men øllet falder en lille smule fra hinanden. Jeg er ikke højere op end et 2-tal. Der mangler lidt i næsen her. Sødmen er overlejrende. Der mangler lidt af den dejlige malkkraft, som jeg gerne vil have her. Ja, kan desværre ikke komme højere op end et 2-tal. Cheers. Ravfarve igen. Det skal være mørkt til de mørke tider. Ja, den er meget vandig i eftersmagen. Der er sødme, og der er næsten ikke andet. Mere end et total kan jeg ikke komme op på. Her er sødmen igen meget provokerende. Der er en rimelig balance. Det øl, der sagtens kan drikkes. Det kunne være en fin øl til et frokostsegment. Et tretal vil jeg give den. Her er der fin kulsyre. En virkelig drinkable beer, som de vil sige over i Storbritannien. Ikke meget over gennemsnit, men en hæderlig øl til en 3 point. En lysere øl end mange af dem, jeg har smagt. I næsen er den lidt tynd. Om den kan stå som en juleøl inden for den definition, som jeg meget gerne vil have, så siger jeg nej, det kan den ikke. Et klart total. Jeg har lidt vandighed i næsen. Ikke meget dybde i smagen, men det kan sagtens slæbe an som en juleøl. For mig er det her en klar træer. Nu sker der noget. Her der taler om en porter stout, og vi har det her tydelige nougatfarvede skum. Dejlig næse, dejlig krydret næse. Og her er en meget, meget fin balance. Og her der taler om en høj kvalitetsøl. Vi er ude i en stilart, som man jo lige sådan skal vende sig til. Til et særligt avanceret publikum kunne den stå godt til risengrøden. Virkelig godt til risengrøden. Så her er jeg oppe på et klart 5-tal. Cheers. En lille smule røgfornemmelse er der i det her øl. Et udefinerligt krydderi, men det må sagtens være lakrids eller anis eller sådan noget. Man skal lige vende sig til den her røgfornemmelse, der er her. Det er en øl, der godt kan lave oprør i smagsfornemmelserne. Med lidt forbehold vil jeg så give den et 3-tal. Men den er specielt denne her. Der ligger klar sødme i næsen, og nu hilser jeg på jer. Cheers. Det er en klar krydderøl, og er spændende til mange former for julemad, kryddersild og mørbrødbøf. Jeg synes, det er en fin øl, denne her. Så jeg er oppe på et 5-tal. Cheers. Det er en skønhedsåbenbaring at kigge på det her øl. Meget spændende krydret næse her på jeres helbred. Cheers. Ja, det er fornemt brygt det her. Der er en meget fin balance mellem bitterhed og sødme. Men det her øl er meget, meget velegnet. Både til julefrokostens luneretter, men sandelig også til julemåltiden. Det her øl vil mange, mange forbrugere sætte stor pris på. En klar favorit blandt det, jeg har smagt. Må ikke jeg skal give den her et 6-tal? Det gør jeg. Lys øl. Der mangler lidt kompleksitet i næsen.
Ja, her er en metallisk bitterhed. Det er en øl, der falder lidt fra hinanden. For mig er det her et total. Og nu snuser jeg til den. Her er dejlig humlefornemmelse i dette øl her. Det er nok en jule-IPA. Må I hilse på jer? Og så siger jeg på godt engelsk, cheers. En dejlig forfriskende øl, som har en fin, fin balance. Så med dette øl er jeg meget op på et 4-tal. Der ligger tydelig sødme i næsen. En fin fornemmelse af sødme her, der balancerer flot med humlens kraft. Det er en øl, som jeg sagtens kunne sætte til mange gode danske vinterretter. Æbleflæsk, lav på steg, svampestuning. Et godt eksempel på en øl, som er så glimrende til julefrokosten. Jeg er på et 5-tal. Og nu ligger der noget klart sødme her i næsen. Det er et specielt bryg. Der er en lille smør fornemmelse i næsen her. En lidt udtørrende bitterhed, men som er meget fin i balance med øllet. Man skal lige vende sig til den. Den er interessant i næsen. Den ligger på et 3-4-tal, men lad mig nu være sød her. Det er jul, og glædelig jul til jer alle sammen. Jeg er på et 4-tal. Cheers. Klart krydderi i næsen. Kardemomme, allehånde. Ja, jeg smager på det. Det er specielt julebryg, men det er dejligt at drikke. Den der lidt citrusagtige fornemmelse, den træder meget tydeligt frem her. Så det her er meget ideelt til mange gode madretter. Sjov, spændende til jul, så jeg er på et klart 4-tal. Vil du se din testvinder? Ja, tak. De går med bryggeriet. For mig er det her en kvalificeret testvinder. Jeg er glad for at sige, sådan en rig belgisk øl i stilen er alle tiders til et julemåltid. Mine damer og herrer, måske har jeg en lille smule hår, men denne her øl er den, som jeg mener er mest ideel ud af disse. Den er i så fin balance. Der er en fin sødme både i næse og ind over tunge kødet. For mig er det her en ideel øl til julens mad. Hvad tror du sådan en flaske koster? Ja, jeg skyder jo på en, skal vi sige 35 kroner. Det koster 26,5. Hold da op. Det er billigt. Det vil du gerne give. Det vil jeg meget gerne give. Der betales høje priser for specialøl i disse tider. Og kan man få en øl, der er så kvalificeret, så er jeg i den syvende himmel.